Hej YouTube. I dag er det Tommy, der prøver at spille lidt Happy Wheels. Jeg er dårlig til det, men det går nok. My new iPod. Lad os prøve det. Se hvad der sker. Yeah! Endelig! Love it. Hop, hop, hop. Hvor er din creme? Ryk jer. Dyk. Seriøst. Jeg kan nu godt lide, at man er inde i en iPod. Sidde på min iPod. For at spille Happy Wheels. Ej, det skal jeg eddermame have, hvis man kan gå. LOL, det var kort! 20 sekunder. Det er sgu da også så sygt det her. Et eller andet om. Derp. LOL. Nej. Hvad gør ham her? Shit. Shark Hands. LOL! Tak for fame. Prøv vi lige igen. Eric go again. Derp. Kom derp. Okay, vi siger så hej igen til ham. Go son. Nej. Jeg glemte det. Det der rimelig godt, vil jeg da sige. Dengang prøvede vi at smide drengen ind i ham der med skabet først. Yeah, jeg gjorde det. Sådan, og så dræber vi ham bagefter. Eller ikke. Okay, det er hvad er det? Jeg er ikke glad for at trykke på knappen. Okay, det er det er bare. Den bamse har jeg set før. I mit klædeskab. Okay. Fuck yeah. Tak. Nej, det er ikke. PewDiePie run. Jeg skal bare sige, at jeg er en stor fan af PewDiePie. Se hans video. Kom nu. Seriøst. Ja. Don't kill my friend. I don't care. Hvis det lyder som om jeg siger noget for PewDiePie, så er det fordi han lyder så sjov, når han siger det, så jeg kan ikke lade være. Sådan er det bare. Okay, der fik jeg så fordækket helt om til bagdækket. Det ser rimelig normalt på en cykel. Okay, go! Hvor fejl til mig. Hvorfor gider han ikke at gå først? Det skal han, når jeg siger det. Og sådan der. Og den der skal det gøres. Nu har jeg så bare ikke nogen vej. Nå, jeg prøver lige ud. Okay. Lol. Jeg vandt. Lol. Brofist. Helt sikkert. Nu er der navnet. Prøver vi en ny en. Det skal nok gå godt en dag. Kom nu. Sig det er løgn. Nej, jeg kan sparke. Hvor det går. Let me kick your ass. Achoo! Nå. Nej, nu sidder min ben fast. Nej, hvor er det surt. Slå ham. Slå ham. Slå ham. Slå ham. Slå ham. Okay, nederen. Ej, det er bare, hvor de bare kommer flere. Det er rigtig nederen. Prøv en gang til. Okay, så gider vi ikke det. Prøv en gang til. Det er heller ikke der. Så gider det. Det er bare ikke. Lol, det er bare ikke min dag i dag. Bare du har. What the? I can do this.
Nej, det er ikke. Get over it. Okay. Nej! Så kan vi videre. Don't care. Jeg fortsætter virkelig slet. Nej, jeg skulle prøve den igen. Kom nu. Sådan. Jeg har bare ikke verdens hurtigste computer. Jeg kan og vil gøre det. Mester. Fart. Nu. Konto. Nej. Kan så godt dø. Lad os sætte fast en bank. Bedst. Prøv at smide det. Køb på målen. Min fejl. Hal. Køber den. Jeg kan godt lide den måde, drengen får revet hovedet af. Det er da okay. Det skulle da ikke til at vente. Jo, okay, jo, og så. Kom så. Fuck yeah! Så sygt det her. Gider vi ikke at bruge vores tid på den her. Jeg får simpelthen snart stresset dem der, hvor man bare ikke kan komme ind i det. Jeg ved ikke hvad der er med det for det. Bare en med det for det, så kører. Okay. Det er sådan, det er det. Der lagde jeg da ikke noget. On a way to die. Oh shit, picture. Klik. Og hop ind i de der klammer her. Ej, jeg tror ikke på de der knapper, jeg kan bare ikke ramme det lort. Det gik bedre. Det er nødt til. Gider vi ikke så. Det må jeg undskylde med. Det er lidt. Synes de er kedelige. Trykker. Fuck det på rødt. Jeg har trykket. Kom nu. Skal bare. Yeah, push the blue button to start. I had to go fast. I will know. I know. Don't care. Ben falder. Hop. Nå. Nå. Jeg tror lige hovedet er fast i den her. Det er det lavet. Jamen det bliver også en tid. Prøv det her. Vi klarer den. Det venter også sådan måske. Jo, det kan man også se. Ikke noget. Kom. Push. Og løb. Speed up. Jeg gør det bedste. Godt i den måde. Nej, ikke miste den sidste arm. Ja. Yeah. Sådan skal det gøres. Det var den for den her gang. Subscribe og like for videoen for mere. Og vi vil lave flere videoer til jer. Ses YouTube.